few moments later. Come in. Fuck you! Fuck my balls! På dette tidspunkt ser Johnny Gade op på sit arbejde hos Cool Shop på en meget dramatisk måde. Angiveligt har Johnny nemlig fået mange penge på utrolig heldig vis. Hvad sker der, Johnny? What's up? Okay, what's up? Hero jackpot, baby! Jeg tror, det er sidste uge. Må jeg se igen? Det er da ikke sidste uge. Prøv at tjekke. Jo, det er. Hvordan snakker du om det sidste uge? Er tallen, eller hvad? Ja. Jeg tror ikke... Hej Jacob. Hej. Tak for sidst. Det er super at se dig igen. Godt og Jeg vil bare lige sige, at jeg trækker den der opsigelse der, den trækker jeg tilbage igen. Det var alligevel mundtligt, den er ikke gældende. Jeg vil bare gerne lige sige, at der er sket en fejl. Hvad er det for fejl, der er sket, Jørgen? Jamen det var bare de ord, jeg kom til at sige ud af min mund. Det var en prank. Okay, det er virkelig en dårlig prank. Jeg vil aldrig sige noget ondt om dig. Nå, det gik da meget godt. Jamen det var ikke sådan ment. Prøv at sæt dig ned. Rigtig flot bukser, du har på. Tak, de sidder der og mangler dem. Det er en misforståelse, det hele faktisk. Men jeg tænker, om ikke bare jeg kunne få lov til at fortsætte, som det plejer. Det tror jeg godt, vi kan. Ja, med lidt andre arbejdsopgaver måske. Skal du høre her, Johnny. Hvis du skal fortsætte her, så har jeg lidt små opgaver til dig, du lige kan tage først. Det første, jeg gerne har dig til at gøre, det er lige hurtigt lige at feje hen over lager. Okay, men det er ingen problem. Det ordner jeg hurtigt. Det er ikke så stort, eller det? Nej, det er en hurtig ordning. Så støver det lidt derude, når du fejer. Så støver jeg. Produkt. Lige støv. Vælger yes. Produkt af. Okay. Har han fejret? Se, han står der. Har du fejret, Jan? Nej, jeg har ikke fejret endnu. Du skal jo fejre. Hvor langt er du? Jeg er nået hertil. Sådan, det er den sidste, jeg mangler. Altså, er helt lager? Ja, så har jeg været helt lager igennem, chef. Og du har fejret? Nej. Du skal jo feje. Prøv lige at høre. Du skal jo feje først. Det støver jo helvede til. Derefter tør du varerne af. Okay. Hvis du bare lige smutter hurtigt over igen bagefter. Jeg skal gøre det forfra. Så holder jeg øje imens. Så må du godt hente min frokost. Hente din frokost? Jeg har bare som standard krav til det, men det er du veganer? Det hører du dernede. Jakob vil kun have melon i tern, som er fuldstændig kvadratiske, og som har Photoshop farvekoden FA5500. Hvad er det? FFA500. Den her, eller hvad? Det kommer sgu til at tage for evigt. Mm. Melon i tern. Den er ikke kvadratisk. Den er heller ikke kvadratisk. Den er heller ikke kvadratisk. Og så hvis du lige bare lige kører en klud henover til letteren, gør dem ren og fin. Okay. Jamen det er det mindste. Det kan jeg godt. Ja. Det kan selvfølgelig godt være, at det er lidt en ulækker opgave, men altså... Hvis så man bliver venner med Jakob igen, så er det worth it. Hvor slemt kan det være? Hvad fanden er der sket her? Og så til allersidst, så træner jeg jo vildt hver eneste dag, jo. Ja. Som måske kan se. Nu er det jo Black Friday, jeg har ikke tid til det, hvis du bare lige gider at smutte ned og lige træne for mig. Altså træne for dig? Træne for mig, ja. Det får du ikke. Det gør jeg da. Det gør jeg da hver dag. Det får jeg da folk til det. Ja, selvfølgelig. Det kan du jo se. Undskyld. Nej. Hvis jeg skal virkelig have stor godt, så skal du op i de 3-4 nummer. Jeg kan ikke løfte de store. Kom nu. Jeg bliver aldrig stor og stærk, hvis du sidder på den der. Undskyld.
Og så, vi har jo lidt pap der på lager. Ja. Jeg har sådan lidt OCD, så hvis du bare lige gider at sortere dem efter tykkelse og størrelse. Okay. Det er ikke noget, der giver sådan synderlig mening for dem på lager, men det gør det for mig. Sorter dem efter tykkelse, størrelse. Er der meget pap? Farve. Okay. Nuancerne er brun. Undskyld, skulle jeg sortere i nuancerne af brun? Mm. Kan du se forskel på dem? Jeg kan altså ikke se forskel på dem. Jan! Hvad er det for fejl, der er sket, Jørgen? Jamen, det var bare de ord, jeg kom til at sige ud af min mund. Det var ikke mig, der sagde dem. Eller det var det. Skal du høre her, Jørgen? Ej. Hvis du skal fortsætte her, det er altså sindssygt. Jeg har altså looper en banan op. Okay. Der er banan. Skal du høre her, Johnny? Hvis du skal fortsætte her. Det er sindssygt. Undskyld, skulle jeg sortere i nuancerne af brun? Det hedder jo noget af... Du har jo en baby, så det ved du alt om. Ja, det er rigtigt.